Men jeg vil gerne lige fortælle, hvorfor at lige præcis den her patiente, det er en rigtig god kvalitet, især i forhold til det, du kan købe andre steder på nettet. Og en af tingene, som jeg vil fremhæve, det er, at selve overprofilen her, den er lavet af ekstruderet aluminium, som gør, at den er virkelig stærk, og den kan holde til noget i mange år fremover. Udover det, så er vi gået væk fra det her lidt gammeldags snortræk, som betyder, at du har de her lange snore liggende nede på din vinduesplade. Og i stedet for, så har vi lavet den med det, vi kalder et monotræk, eller et kædetræk. Og jeg vil lige vise, hvordan det fungerer. Det betyder simpelthen, at du styrer hele patienten kun i det her ene kædetræk. Så ønsker du at trække patienten op, så trækker du bare. Og ønsker du at åbne patienten, så trækker du lidt modsat. Så åbner den sig igen. Og på den måde kan du styre lyset, og du kan trække den helt op, hvis du ønsker det, eller helt ned igen. Så når jeg kører ned til bunden her, så når den når bunden, så trækker jeg lidt modsat, og så åbner den, og du kan styre lyset. Udover det, så har vi også kælet lidt for detaljerne, og her i bunden, der har vi lavet en lille fin metalklokke, der er hvidlakeret i det her tilfælde, så den matcher også resten af patienten.